Kjeld Ulrik, en af Fyns store moderne billedkunstnere, er vendt hjem til sin barndomsby efter at have boet og arbejdet i Frankrig i en årrække. Den 64-årige maler og grafiker har dog ingen planer om at lægge penslerne. Han maler og sælger med uformindsket styrke. Frankrig, maj måned i år. Maleren og grafikeren Kjeld Ulrik er på 3 dages arbejdsvisit i Atelier Bucali i Colmar i Alsace. Med 2 håndværkere stående lige ved sin side, så er der jo tempo på, ikke også? Så er der kun, det skal bare, der er kunstner, jeg kan ikke lege håndværker, det er fantastisk. Fyn 2 måneder senere. Galleriejer Rasmus Lind har været på en kunstrundtur i Frankrig og bragt de 300 færdige tryk med hjem til Odense. Det var den første. 64-årige fynske maler og grafiker boede indtil for et par år siden i Sydfrankrig i sammenlagt 13 år. Nu har han taget hul på en slags 3. kapitel i sit liv og karriere i tæt parløb med designeren og kunstformidleren Betty Fogh. Jamen, han er svær at placere, fordi han ligger lidt uden for det hele. Du kan ikke sammenligne ham med andre kunstnere på Fyn, for eksempel. Ikke? Der er mange kunstnere på Fyn, der klarer sig fantastisk godt. Men Kjeld erkendte jo meget tidligt, at han skulle uden for Fyn, og han skulle uden for landet, for markedet var for lille for ham. Og han har gallerier i Frankrig, i Tyskland, i Sverige og lignende. Ikke? Og han har haft separatudstillinger på Fjak i Paris, på Miami-messer og alt muligt. Han har været alle de steder, du skal være. Historien om den anerkendte fynske maler og grafiker begynder i Odense i 70'erne. Hvor det her tynde akvarelfarver, hvor det så får en virkning, som kan minde om, ja, det bliver sådan lidt akvarelagtigt. Altså jeg plejer at sige, at jeg hopper ud af en af underbevidstheden. Karriere, jeg tror ikke, han tænker så taktisk på de ting. Hvis han har gjort det, har han været meget længere, end han er i dag. Han var i 1980 alene her. Han jo udstillinger i New York, Los Angeles, San Diego og flere steder. Og hvis han ville have været virkelig stor, havde han jo sat sig videre den vej, men det gjorde han ikke. Hans store gennembrud kom i 1985 ved en udstilling i Paris. Men succesen blev samtidig startskud til en nedtur. Jeg havde en udstilling på Grand Palais på Fjak i Paris, som gav rigtig mange penge i kassen, fordi de købte helt vildt de skide franskmænd. Og der stod jeg så inde i en lille baggård inde i Odense ved en lejlighed til 500 i kvartalet og sagde, hvad gør vi så nu? Jeg drømte jo om, at jeg skulle bo deroppe en gang. Men han ville jo ikke sælge det dengang, ham Persen der. Ellers havde vi købt den der sted for. Det dengang faldefærdige pakhus i hjertet af Odense blev udskiftet med en stor og dyr ejendom og atelier i Dronningens Gade. Hans billeder var efterspurgt, men det var pengene til terminen også, så han knoklede indtil kroppen en dag sagde stop. Jeg synes jo slet ikke, jeg var stresset, og hvordan blev en kunstmaler stresset? Men det var jeg altså. Og det var jeg nødt til ligesom at tage hensyn til. Og i 1988 valgte Kjeld Ulrik og hans daværende kone at flytte til Sydfrankrig. Der kunne man jo så lave atelier med ovenlys og hele baduljen der, ikke? 80 kvadratmeter stue, og jeg skal komme efter dig. Og bjerg i baghaven. Det var helt vildt. Og litografisk atelier 100 meter nede ad gaden, med trykmaskiner på sten på 1,80 meter x 1,20 meter. Der var alle muligheder for at lave noget fantastisk der. Selvom han forsvandt fra Fyn, forsvandt han ikke fra det danske kunstlandskab. 3 danske gallerier solgte hans værker derhjemme, deriblandt Galleri Rasmus i Odense. Jeg plejer at sige, at jeg faktisk ikke har haft galleri i dag, hvis jeg ikke har kendt Kjeld Ulrik. Han er egentlig den, der har lært mig mest omkring kunst. I og med, han er også den, der har kunne se ud over Fyn. Han har altid været internationalt orienteret. Efter 13 år i Sydfrankrig vendte Kjeld Ulrik tilbage til Danmark, i første omgang til Holbæk, og for 2 år siden til barndomsbyen Odense, hvor han sammen med Betty Fogh har slået sig ned i et villakvarter tæt på, hvor han voksede op til han var 12 år. Det er meget trygt. Altså, det er også lidt alt muligt andet, det også, ikke? Det er jo sådan noget med, hver gang vi går ud af døren, så siger jeg, det gik jeg så i skole, og der var der rundboldbane, og nu er der så høje træer. Og tror du, man kommer til at kunne se det på dine billeder, at du er vendt tilbage til en barndomsby, som måske har udviklet sig, eller er det lige meget, hvor man bor, når man laver det?
de billeder, du laver? det er ikke lige meget, hvor man bor. Men om jeg bor i Holbæk, eller jeg bor i Odense, eller jeg bor i København, det tror jeg ikke kan ses på billederne. Nej, det er for snævert. Men der er forskel på, om man bor i Nordeuropa eller i Sydeuropa. Det er helt sikkert. Fordi så begynder himlen jo at ændre sig, ikke? Og lyset og... Så den er lavet mens i Frankrig. Ja, det er den der også. Det er den der også, ja, det er det samme. Men Frankrig kalder altså stadig. 1 til 2 gange om året går turen til Colmar i Alsace, til det atelier, som han har samarbejdet med i 20 år. Her laver han alle sine raderinger, en kunstnerisk og håndværksmæssigt krævende proces. Jeg behøver ikke at tænke på teknik. Den klarer det. Og der er ingen undskyldning for ikke at lave noget, der er helt fantastisk, fordi dovenskaben, den får ikke engang lov til at eksistere, vel? Fordi du skal bare være kunstner, og ikke den skal igen. Kjeld Ulrik fyldte for nylig 64 år, men interessen for hans moderne, ekspressive billeder er langt fra på retur. Tværtimod. De senere år er han for alvor blevet efterspurgt blandt private kunstopkøbere, i kunstforeninger og til udsmykningsopgaver. Jeg vil sige det på den måde, at erhvervslivet har fået flere penge mellem hænderne her de senere år. Så der er blevet en hel del meget mere udsmykninger. Og det er jo fast arbejde, så har man noget at se til det næste par måneder, eller 3. Billedet her blev lavet til Nykredit i Odense i 2000, det største han endnu har lavet. Det ser ret godt ud. Endnu mere synlig for offentligheden er den 78 meter høje skorsten i Bolbro. Så som Allan han sagde, altså tis nu af inden du begynder, for det tager en halv time at komme derop og lige så lang tid at komme ned igen. Skorstenen står i øvrigt under 100 meter fra den opgang på Møllemarksvej, hvor han voksede op som teenager. Da de så spurgte, om jeg ville lave den skorsten, der stod i Bolbro, der boede jeg i Frankrig. Jeg vidste ikke engang, hvor den stod. Vel? Så da jeg så den stod der, så sagde jeg, ja tak, det vil jeg gerne. Nå, vi må prøve det her. Det her, det kunne jeg ikke gøre, hvis ikke jeg havde lavet den bund.